Mange tak. 倩倩，跟大家打个招呼吧。能看到我？你要切换镜头吗？来，切换镜头。Hello。Please can I get Altså jeg vil altså to 40 eller noget? Ja, to minutter lidt. 2 minutter. Two questions for a from newspaper. Danish radio. Really quick afterwards. Yeah. I have some questions, of course, and also in 2 minutes. Ja,等2分钟. And I also have a small present, but I will show you when we're live. 还有小礼物，给我也分一下。And of course, I will ask you, like he did, I will ask you, what will you do as an ambassador? And Jeg vil ikke vide, hvad det fortæller ham, så ligesom han kan forberede lidt, så helt uden at det er så en så ved and also maybe like you said before in your speech, why you like Denmark? Jeg taler til dansk, så oversætter du. Ja, og jeg tænker på samme måde som før. Og så jeg spørger, ja, samme måde som før. Jeg spørger, og så stikker jeg bare mikrofonen hen, så du taler direkte ud til lytter. Og så stiller vi. Ja, 20 sekunder.很漂亮脸，扒开了。哎，我们这小鲜肉带的。哦，对对对，这是音频。戴眼镜的女生吗？戴眼镜。哦，你可以让他去戴。Det er, jeg får lov at komme allerforrest i køen. Fordi jeg står jo, altså nu har jeg fået lov at møde for en helt kort bemærkning. Altså Jackson, stjernen selv, og man kan sige, der er sådan en stemme, der også kommer i en kinesisk skoleklasse. Og de har altså haft gang i kameraerne og selfie-apparaterne lige siden han trådte ind ad døren. Så man kan godt have sådan en lidt spændt stemning. Først og fremmest Jackson lige welcome to Denmark. Jackson, du kommer som ambassadør for det dansk-kinesiske samarbejde. Hvad vil du gerne gøre som ambassadør? Det første, han vil gerne opleve her i et rejseår her i Danmark.
så tager nogle billeder, tager nogle videoer, og så kommer hjem og begynder at dele alle videoer og billeder til alle hans fans. Og så han har en rigtig stor fans, så han samtidig også skrev nogle artikler i en blog, så det deler ud, så næsten dækker det hele kinesiske marked. Så jeg skal selvfølgelig lige huske at nævne, at grunden til, at jeg overhovedet kan forstå, hvad der bliver sagt lige nu, det er fordi, jeg får god hjælp af dig, Sune Mørk. Du er 12 her i dag. Jackson Lee, du er kommet her til Danmark og fortalt lidt om Danmark. Hvad synes du er gode ting ved Danmark? Ved du noget om Danmark?因为从小就是会看那个安徒生童话这本书，而且我觉得就是全球基本每个小朋友都从小都会看的一个故事，然后就很喜欢这个安徒生童话，就是丹麦这个地方，然后有时候也会在网上看一些图片，就是丹麦这个地方很漂亮，特别想来看一看。Da han var lille, han læser utrolig meget H.C. Andersens eventyr. Det er ligesom hele verden synes, at alle børn skal læse H.C. Andersens eventyr. Så samtidig har han også set nogle billeder og gennem nogle Google og Baidu og kigge nogle billeder. Han synes, det er utrolig flotte billeder. Det handler om Danmark landskab og så. Det er derfor, han synes, at sådan et land skal komme med. Han skal rejse til. Ja, og så kunne jeg også forstå, har jeg læst, Jackson Lee, at du er glad for det nordiske køkken, for nordisk mad. Er det rigtigt? Ja, yes. Der bliver sagt ja. Der er slet ikke nogen tvivl. Fordi så har jeg faktisk taget en gave med her. Det er franske kartofler, eller hvis du går over til French kartofler fra Chips, som er et dansk chipsfirma. Så kartoffelchips, det er en gave til dig fra hele Danmark. Dansk mad, når det er allerbedst. 就是他现在拿了一个我们单位的 Kings 这个品牌薯片，因为你喜欢美式纯素的地色，Der bliver sagt tak, Jackson Lee. Du har en masse fans, du skal møde. Så jeg vil sige mange tak for det, og god tur til resten af den tid i Danmark. 你要见到很多更多的一些粉丝的一个，就说今天我们就到此为止，非常感谢。Igen, tak, og velbekomme. You got some Danish fast food. Please enjoy it. Nej, jeg kan sige, at borgmester Peter Rabeck Juhl, han så allerede kigger super. No, thank you once again. Thank you very much for being Have a nice day. 感谢你的礼物。 Bye bye. tænker på ja, okay. Tusind. Der er lige to spørgsmål her. Questions from the local newspaper and then Tusind landscape. Ja. Spørg ham om, hvor meget han vidste om Odense, før han kom her til byen. 他们想知道，在你来欧洲赛之前，你对欧洲赛了解多少？我知道这个是安徒生的故乡，然后从小读安徒生童话这个故事书。Ja, han ved det. Det er H.C. Andersens hjemby. Altså han ved det utrolig meget H.C. Andersens fairy tale, eventyr. Du spørger ham, hvad det betyder for ham personligt at kunne være med til at udbrede den her turisme mellem Danmark og Kina. 对你个人来说，你觉得这样一个活动把你作为代言人，你对他有什么样的影响？从你个人角度来说。
被授予这个浪漫主义，然后自己这样子，然后去让中国的人知道南美那个要Han er meget personlig, han er meget glad, når han er nomineret som talsmand, turisttalsmand, repræsenterer Danmark. Og han vil gerne dele hans glæder til alle hans fans med kineser. Send alle hans billeder og dele ud med dem. Perfekt. Thank you very much.还没结束，跟大家打个招呼。是打个招呼吗？对，打个招呼，说再见。好了，然后我们就等13号的直播。好，再见，拜拜。